bare komme nærmere. Jeg hedder Kent, Jeg hedder Andreas. og vi har simpelthen fornøjelsen af at skulle fremvise vores lille projekt, som vi har hængende herovre på tv'et. Kom nærmere, så du lige kan se, hvad det er, vi har gang i. Vi har som sagt fået det her projekt om, at vi skal prøve at lære nogle værdata i form af binære filer på computeren frem for en database. Ja, og det har vi så valgt at gøre ved at lave en hjemmeside og en API, hvor vi simpelthen kan hente dataene fra, enten fra filer, som kan nævne, eller fra en database. Og så har vi så også valgt at vise, hvor lang tid det tager at hente de data, blandt andet ret og CPU-forbrug. Det skal dog siges, at de her måleværktøjer, som er inkluderet i C#, de er ikke helt stabile, så vi har valgt at tage udgangspunkt i det totale tidsforbrug, som det tager for at hente data fra enten filserveren eller fra databasen og ud til frontenden. Ja. Og det, som jeg har fundet ud af indtil videre, det er jo, at hentningen fra filer er faktisk hurtigere end at hente fra en database. Dog har vi haft udfordringer med at måle det, da vi har haft for meget data. Ja, databasen kan godt give anledning til nogle udfordringer, når at vi kommer op i meget store datamængder. På et tidspunkt der var vi oppe at have 0,5 milliarder records inde i databasen med værdata, hvilket gav anledning til, at vores database den, ikke havde det så godt mere, fordi vi kører på en lille server med begrænsede ressourcer. Men det til gengæld, vi har fundet ud af, det er, at når der er meget data i en database, så tager det længere tid at hente data. Hvorimod med filer, der tager sådan set lige hurtigt, hvilken fil du vælger. Fordi datastrukturen ændrer sig ikke. Nej, og vi ved jo lige nøjagtigt, hvor og i hvilken fil det er, at den enkelte stykke data er. Så vi ved lige nøjagtigt, hvor vi skal lede, hvorimod databasen måske skal ind og søge rundt i hele databasen. Det er præcis. Og det er jo det smarte med filstrukturen, det er jo, at vi rent matematisk kan søge eller finde data, så der er gemt i filerne på. Jeg skal lige trykke den ud her. Sådan. Jamen, vi kan jo prøve lidt en gang lige at vise, hvordan sådan en søgning ser ud. Så skulle den meget gerne komme med en... Okay, man kan ikke se pop-up'en op på den store skærm. Den kan man kun se nede på den lille skærm. Men det er også lige meget. Den popper op med et adresse, og så vælger vi en dato. Nu tager vi bare lige et par dage her, for ligesom at være på den sikre side. At vi ikke overbelaster systemerne. Og så trykker vi hent, og så skulle der meget gerne komme noget data tilbage. Det kom der. Og vi har den i kortform, og så har vi den også i en listeform, for ligesom at give et bedre overblik. Men som man kan se, så er vores, ja okay, lige nu der ser målingerne faktisk fornuftige ud, men samtidig så får vi både minustal og meget store CPU-tal. For eksempel står der 1058%. Det er et udtryk for, at der er blevet brugt 10 kerner med 100% hastighed eller effekt i meget kort tid. Så derfor giver det der meget stort tal. Ja, hvad har vi at sige? Altså, ud fra vores research, så har vi fundet ud af, at det kan godt svare sig at gemme ting i filer frem for database. Men der er visse fordele og ulemper. Ja, altså blandt andet, altså, når du skriver til og fra fil, der er den eneste begrænsning, det er jo i bund og grund den hastighed, som du kan skrive til og fra harddisken. Lige præcis. Og med nutidens SSD-diske, der skriver med både 5 og 6
1000 megabyte i sekundet, Mm. så er der altså tale om en performance, der virkelig er til at tage at føle på. Det er dog vigtigt at huske, det er, når vi kører med filerne, så er det jo sekventielt læsning af skrivning, vi kører. Det vil sige, at vi starter et sted og kører derud af. Hvor nu i database, der har vi alle mulige ting og sager, der prøver at finde det rigtige data. Ja, i bund og grund så er det jo ret vigtigt, at når vi gemmer filer eller når vi gemmer data i filer, så er det vigtigt, at de data, som vi skal gemme, at vi kender opbygningen og ved, hvor meget de fylder. Fordi vi søger jo ikke efter et ord eller en dato. Vi går jo bare ned, og så tæller vi os frem til at sige, jamen det er de her bytes, vi skal have fat i. Og der er systemet jo sådan set fuldstændig ligeglad, hvad de bytes indeholder, og hvis du rammer forkert, så får man noget værre nonsens ud. Ja, præcis. Men det har været en fornøjelse at arbejde med det her projekt. Ja, tak for at I så med, og vi håber, at I synes, det var interessant. Ja, og vi glæder os til den endelige fremlæggelse. Tak fordi I så med.